Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Velkommen til en ny uge her på Diablo med masser af spændende gæster her ved morgenbordet. Og nu har jeg fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen til ugens første gæst. Det er dig, Anders Madsen. Velkommen til. Tak skal du have. Og aktuelt jo med forretningen Den Gode Slagter i Rudkøbing. Men allerførst skal vi lige rulle tiden tilbage, for der er jo rigtig mange, der har mødt dig både i forretningen i Rudkøbing, Slagterpigerne, den hed indtil for nylig, ja. Men jo også ved de diverse arrangementer, hvor du også tit har været ude og hjælpe til med maden. Ja. Det er først lige gået op for mig nu, at en af grundene til, at du har rigtig godt styr på det her med kundeservice, det er, at i virkeligheden, så er du uddannet kok og slet ikke slagter. Nej, det er rigtigt. Det er sådan lidt en lidt anderledes detalje, men det er rigtigt, at jeg er uddannet kok og har haft lyst til på et tidspunkt at komme lidt mere ud og være på den anden side ude ved kunderne. Ja, fordi du var kok, og du siger, at du var egentlig glad nok for det der med at stå og lave mad sådan i en 12-14 timer, det var fint, men det er det der med at stå sådan alene-agtigt i køkkenet, du manglede kundekontakten. Ja, altså som udgangspunkt, jobbet kok, det passer mig stadigvæk fint, men der manglede bare den der del, at man rækker det videre, at man rækker det til tjeneren, og så tager han eller hun den derfra. Der manglede kundedelen. Og det gjorde faktisk, at du på et tidspunkt ved den restaurant, hvor du beslutter, jamen så vil du egentlig hellere være tjener, fordi så har du kundekontakten. Ja, så gik jeg ind og serverede i stedet for, og var det ved jeg ikke, gjorde det vel. Jeg gjorde det sådan lidt til og fra, men sammenlagt i et års tid der til sidst, hvor jeg så var tjener i stedet for. Men så kommer muligheden, og så kommer du i forretningen hos Slagterpigerne i Rudkøbing. Ja. Og der kan man sige, der har du begge dele. Du har kundekontakten, men der skal også produceres om bagved. Nemlig. Der kunne jeg ligesom kombinere og få alle mine lyster styret, hvis man kan sige det på den måde, at jeg kunne være lidt med i pølsemageridelen, som jo er lidt anderledes fra at være kok. Det har man selvfølgelig i en slagterbutik, og jeg kunne lave mad ud af huset, som vi gør en del i, og det tror jeg de fleste slagterforretninger gør nu om dag. Men jeg kunne også stå nede i butikken og smile til kunderne og rådgive dem om, hvordan de skulle gå hjem og stege deres bøf. Der fik jeg lige den der sidste del med, som der manglede på restauranterne, så det var jo win-win. Men jeg tror, de fleste af os nyder det her med at komme ind i en god slagterforretning. Ja. Atmosfæren, aromaen, alt det her. Men i vores fortravlede verden, hvor der er så mange tilbud, og man kan også købe ting online, hvad er det, slagterforretningen stadigvæk kan som specialforretning? Jamen, slagterforretningen kan, som du selv sagde, det der med, at du kommer ind, og så dufter der af røg på den gode måde selvfølgelig. Og man kan få lov, nogle af varerne i hvert fald, at tage dem op i hænderne, og man kan vende og dreje, er det nu lige nøjagtigt det her stykke rullepølse, vi vil have. Og det kan man selvfølgelig også tit i et supermarked, eller endnu mere, men hos os, der kan man kan pege på nøjagtigt det, man vil have. Man kan få skåret et stykke af den, hvis den er for stor. Man kan få lov at smage en skive, inden man er sikker på, at det nu er den rigtige. Man kan, som du siger, aromaen er der, når du kommer ind. Det virker bare autentisk, og folk vil gerne være moderne og med på det nye, men alligevel inderst inde, så kan de godt lide det gammeldags. Og så er der vel også det her med, at der er tid i slagterforretningen, altså tid til at holde døren for kunden, når man er en eller anden fuld af varer. Ja. Altså tid til den gode gammeldags kundeservice. Ja, det er ligesom det, at vi kan, som du hverken får ved at sidde og handle på nettet, eller i de fleste supermarkeder, hvor det bare er, hvor du ligesom på en eller anden måde betjener dig selv, og så møder du en ved kassen. Nu har du overtaget forretningen tidligere, Slagterpigerne, på et par torvet i Rudkøbing, og altså nu kommer det til at hedde Den Gode Slagter. Ja. Og du fører selvfølgelig en masse af de gode traditioner videre, det skal vi tale om lige om lidt, men også om nogle af de idéer, der er. Og så skal vi høre lidt om det her med at starte forretning, altså starte som forretningsindehaver. Det kan nemlig godt være lidt af en prøvelse, og det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først er der Klingendal Bandit på vej sammen med Jess Glynn. Her er Rather Be. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Anders Madsen, der er den nye indehaver af forretningen Den Gode Slagter. Ny forretning i Rudkøbing. Når jeg siger ny, så er det jo en tilsnigelse, fordi det forretningen har været der i et stykke tid. Det er Slagterpigerne på torvet i Rudkøbing, hvor du jo arbejdede de sidste 4 år, som du har overtaget. Og det vil sige, jamen, tingene var der jo som sådan i forvejen. Altså disken var der og indrettet produktion. Det hele var der, og alligevel så er det noget af en prøvelse at skulle blive selvstændig, ikke? Jo, der er mange små detaljer, man ikke lige tænker over,
at man opdager hen ad vejen, at det skal vi også lige huske at ændre, eller det skal vi også lige have oprettet, eller opsagt, eller... Jeg ved, man havde sådan et smart telefonsystem, der kunne det hele, og man kunne ringe mellem forretningerne og sådan noget, men hvordan deler man det så op i, ja, det, i forskellige det, enheder? Det er sådan lidt en udfordring, ja. og skal hende Hanne, som jeg har købt den ene butik her, jeg har... Eller havde på det tidspunkt 3 butikker, og har så selvfølgelig kun 2 nu. Og det der med at opdele, at nu har hun solgt en fra, det gav altså lidt udfordringer, men altså... Men som de fleste, der har prøvet at starte virksomhed i Danmark ved, jamen så er det jo specielt i starten, det kan være lidt tricky. Ja. Og for dig, som jo er, kan man sige, fagmand, der er vel også noget med det der, at egentlig ville du hellere være i produktionen eller lave forretningen lækre, men mange af de der kontorting, de skal jo gøres i arbejdstiden, for det er der de andre kontormennesker er til. Det er dem, der skal hjælpe os, eller dem, der skal svare på mailen, det er der. Så det er rigtigt, at i hvert fald lige nu i opstarten, selvfølgelig bliver der noget hele tiden hen ad vejen og varebestilling og så videre, men lige nu er der en del med at sådan lige sidde og få alle de der detaljer på plads inden åbningen. Nu fortalte jeg, at I som sådan kører videre, i hvert fald med succeserne, der kommer også noget nyt til. Og en af de ting, som... Sådan er det vel i alle forretninger, det der med, at hvis kunderne er noget, der er noget, de er glade for, så skal man altså ikke begynde at pille ved det. Så kan det være farligt i hvert fald at begynde at pille ved det. Så skal man i hvert fald være sikker på, at det kan blive bedre. Men du sagde, altså lige efter du var kommet frem, og du har overtaget, der fik du læst og påskrevet, at du var noget med leverpostejen. Ja, vi måtte endelig ikke lave om på leverpostejsopskriften, så det har jeg hørt nogen steder efterhånden, at den måtte vi endelig ikke pille ved. Så selvfølgelig har vi ikke pillet ved den. Det bliver som folk kender den, og så kan man lave om på nogle af de andre ting, og lave vores eget hen ad vejen. Men visse ting tør vi ikke at pille ved. Det er det, man siger, adel forpligter, ikke? Det der jo, med, ja, det er rigtigt. Nå, en af de ting, som jo er rigtig spændende ved at drive forretning i dag, det er det her med, at der er en masse muligheder, og internettet giver også en masse muligheder. Og jeg ved, at altså, det er meget få slagterforretninger i Danmark, der kører uden også at have en geschæft, hvor man leverer mad ud af huset til selskaber osv. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først er det Megan Trainor. Her er No. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Anders Madsen. Den gode slagter, det er jo det, den skal hedde, den nye forretning, når den åbner her næste torsdag, den 1. februar. I har været lukket her hele måneden. Den første uge gik med at gøre den grundrent og male osv. Men jeg ved, du er lidt ked af, at du har mødt folk, som siger, nu har I da holdt ferie i lang tid nok. Nu har I holdt ferie længe nok, ja. Det er også rigtigt, det er længe at holde lukket en måned, og det var heller ikke... Det lå ikke i kortene fra starten. Nej, det var ikke. Det er længe, men det har bare været nødvendigt, fordi udover det der med hovedrengøring og malerarbejde, det der nu altid følger med, når man vil overtage en forretning, så bliver alting jo lavet fra bunden på gammeldags fæson. Det er en gammeldags slagterforretning, og mange af vores varer, de er jo både 2 og 3 uger undervejs, fra man får kødet ind ad døren, til man har den færdige vare. Så det har bare krævet noget tid til produktion, og vi producerer stadigvæk på levløs. En af de ting, som jeg ved, kunderne går rigtig meget op i, det der med den personlige service, det der med, det, som vi snakker om, der er tid til at holde døren, men også tid til at rådgive om produktet. Og der har du en fordel i det, at du jo er uddannet kok, så du kan måske lige sådan ekstra led til at kunne sige, forklare, hvad skal man så gøre, når man kommer hjem med den der kam? Ja, men det er rigtig meget af det, har jeg jo selv haft i hænderne, eller hvad kan man sige, i mit job som kok, om det er at stege en bøf, eller en stege, eller... Lige så meget, det har de tit styr på, men hvad kan man servere til det, og hvordan laver jeg nu lige en god sauce til det? Det kan man sige, det har jeg i hvert fald, det har jeg været igennem, så det må være en fordel. Vi taler videre her i studiet lige om lidt, og så har jeg altså 1000 kroner spørgsmål til dig. Hvorfor er det, når jeg køber en bøf hos slagteren, at den så altid bliver mere mør, end når jeg køber den et andet sted? Det må du lige tænke lidt over. Kan du svare lidt? Jeg har fortsat besøg her i studiet af Anders Madsen, den gode slagter. Du kender ham sikkert. Han stod hos slagterpigerne i forretningen på torvet i Rudkøbing. Og næste torsdag, den 1. februar, så er det så dig, der har fået noget eget bord, skulle jeg til at sige. En af de ting, som jeg tror, vi er mange, der ved det, er, at når man køber kød hos slagteren, så bliver det som regel bedre. Altså, stegen svinder ikke så meget, og bøffen er lidt møre. Hvorfor? Hvad er det, slagterforretningen kan? Jamen, langt hen ad vejen, så er det jo fordi, vi først sælger kødet, når det er parat til at blive solgt, hvis man kan sige det sådan lidt firkantet. Hvis vi får... Nu sagde du en god bøf, lad os sige, vi får et oksehøjreb eller en oksefilet eller noget ind ad døren, så hænger vi jo... Så hænger sådan et højreb til morgenen, i hvert fald i 3 uger, til vi sådan vurderer, at nu er det klar til at sælge bøffer af.
Og vi sælger ikke en bøf, før vi selv har vurderet, at nu er den klar til at blive skåret, og nu er den klar til at blive solgt. For vi kan ikke stå inden for, at det her højreb ikke har modnet det kræver. Og det betyder noget for det færdige resultat. Så det er en af de ting, man går op i en slagterforretning. At man går og vender og drejer og trykker lidt og finder ud af, at nu er den der. Vi skal lige nå at have med her til sidst, at en af de ting, I jo altså også gør rigtig meget i, det er færdigretter. Det vil sige, ja. Jamen, det er både, hvis man har en travl hverdag, eller hvis man måske alene ikke har lyst til at lave mad. Og det er noget, som I også fortsat jo vil lave rigtig meget af. Ja, absolut. Altså, det betyder meget for kunder i alle aldre, kan man sige. Det er ikke kun, vi kan ikke engang tillade os at kalde det ældre mad, fordi det er kunder i alle aldre. Vi har unge mennesker, som bor alene og ser det som en fordel, og travle familier, som du selv siger, og ældre kunder, som ikke vil tage en portion fra kommunen, men vil ned hver dag og kigge, hvad har vi udvalgt, og hvad kan jeg tænke mig i dag? Jeg kan bare tale for egne og kollegers vegne og sige, vi er også rigtig glade for den service, når vi er nede og sender live i Rudkøbing. Vi når ikke mere end den her omgang, Anders. Det var en fornøjelse at have studiet. Jeg ved, der bliver super stress på, for det er næste torsdag, den 1. februar i åbner. Ja, absolut. Held og lykke med det hele. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.